I wasn't told that I had to say anything, but I always do. And that's perfect. Yeah. Well, you can't stop me. So the theme is like queer representation in the music industry. Yeah. Okay. That's me. That's it. That's what I have to say. It's great. We love it here. People are great at booking things for festivals. They don't just book the same three people for every festival in the world, and they're not just Tivito and Christopher and what's that other guy? Thomas Helmi, maybe. Leaves a lot of space for other people, you know, when old people in Denmark just want to listen to like three people. Anyway. I have more to say about that. I'll do whatever. It's my show. You know, I feel like as a queer community, we spend a lot of time glorifying people who we spend a lot of time like giving attention in art to people who don't represent us, which I think is a little bit of a shame. Or like trying to read into like, I don't know, random pop artists or whatever. And I think it's a bit of a shame since we don't like create actual change in our own music industry for like our own community. But there is like a lot of queer artists out there. I'm at a booking agency called Queer Music Agency where they only book for queer artists. And the reason why I picked that one, because I already had kind of a quite successful career going, but I think it's important we lift each other up, like that it's not just like every person for themselves and like any sort of like achievement that one person gains is just for themselves. I think, yes, that is representation and that can do something, but I don't think it does enough. I don't think it's ever enough just to look at like one person who's like you. I think it's systematically important that we support queer artists monetarily and like go to queer shows and like queer events and all those sorts of things. And Queer Music Agency is super cool because they book for queer artists. So if you go to one of their events, it gives them legitimacy so they can like book more cool events, and that is like good for all queer music, you know? Anyway, that's some words.
endnu en af arrangørerne med. Yes. Kan du ikke starte med at præsentere dig selv? Jo, mit navn er Kenneth. Yeah. Jeg er 22 år. Yeah. Bor her i Aarhus faktisk med Markholm. Yeah. Og jeg er co-leder af LGBTQ+-længet. Yeah. Og er derved så kommet med ind under styregruppen for Warm Up Week og Afterpartyen. Ah, okay. Og hvad for nogle pronomener bruger du? Jeg bruger dem alle. Jeg identificerer mig som genderqueer. Ja. Så for mig, der handler hele mit køn egentlig bare om, at jeg bare eksisterer. Og så, hvad end folk rundt omkring mig egentlig tænker, det er det, du er i mit hoved, så det er det, du identificerer mig som. For mig handler det ikke om, at jeg er det her eller det her. Jeg er bare mig selv. Og så er jeg up for interpretation. Okay. Er det så sådan, du identificerer dig med mere som den ene eller den anden? Det gør du så ikke nødvendigvis, altså en han eller en hun? Ikke eller? Nødvendigvis. Nej. Jeg tager mig egentlig bare som værende et menneske, og så ja. Bare queer-menneske, ja. Okay. Og er det sådan en vej, du synes, eller sådan, man skal mere ned af det her med at ses? Altså, tror du, der er flere, der kan genkende sig i det? Det tror jeg. Jeg har faktisk mødt en del her på det seneste, der bare har der er kommet op til mig, der er sådan... Jeg har ikke rigtig lyst til at kassere mig selv på den måde. Nej. Jeg vil egentlig bare eksistere, og så tager vi den bare derfra. Ja. Så jeg tror 100% der er rigtig mange, der sådan kan se et eller andet i det. Ja. Ja. Okay, altså jeg skal lige 100% forstå forskellen så på non-binær og... er det queer? Ja, genderqueer. Genderqueer, i hvert fald begrebsmæssigt, er mange gange brugt til sådan... Mit køn er et statement og for interpretation, hvorimod non-binært, det er sin helt egen ved siden af de to kønsspektrummer, eller de to polare opposites i kønsspektrummet. Alright. Yes. Og hvornår er du så nået til den erkendelse, at du var genderqueer? Jeg nåede egentlig frem til den i 2021, og havde egentlig i sådan 3-4 år før det gået og dablet lidt med sådan... Hvad identificerer jeg mig egentlig som? For jeg synes ikke, jeg nødvendigvis kan finde mig selv i en mand eller i en kvinde. Og derimod heller ikke i det at være non-binær. Mm. Men fokuserer egentlig meget på sådan, jeg er egentlig bare et menneske, og hvordan jeg er. Det skifter egentlig lidt dag til dag. Jeg kører egentlig bare min egen hverdag, og så er jeg bare mig. Og så må folk egentlig bare spørge ind til, hvordan jeg føler mig i dag. Ja. Hvordan, nu vores forældres generation er jo lidt anderledes, hvordan tog de det? Hvordan reagerede de på det? De har faktisk taget det lidt stille og roligt. Ja. Det har også været lidt svært for dem, men jeg tror det med, at man kan ikke rigtig ramme forkert med mig med hensyn til pronomen, og det gjorde det lige lidt sådan, nu kan vi ånde ud-agtigt. Okay. Så de har taget det meget fint. Ja, og hvordan, nu siger du selv det her med pronomen op, fordi der er sådan en som mig, som heller ikke er helt inde i det. Det kan godt være lidt svært, når man kommer udefra og forstå, hvad må man egentlig kalde? Ja. Altså kalde dem, der... Ja. Kalde dig for eksempel, ikke? Yes. Og bliver du stødt over noget? Altså, hvad tænker du om hele den del? Jeg vil sige, at det altid er vigtigt ved for eksempel en introduktion at være sådan, hej, det er mit navn, og så altid åbne op for sådan, nå, men det er mine pronomener også. Ja, det så man siger allerede, det. Ja, det gør allerede sådan, okay, safe space er egentlig bygget, og vi kan egentlig møde hinanden i øjnene og være sådan, det er en god introduktion, og så kører vi den egentlig bare naturligt derfra. Jeg vil sige, at mange gange kan det være lidt svært, det der med sådan, hvornår åbner man egentlig op for at spørge, sådan, hvad er dine pronomener? Yeah. Men fra min egen side og også min andre venners side, der egentlig identificerer sig som cis-kønnet, der har det været en fed introduktion for andre lige at være sådan, nej, men det er mit navn, og det er det mine pronomener, og hvad med dig egentlig? Og det gør bare hele samtalen fungerer lidt hurtigere. Ja, men det er jo ikke sikkert, at jeg vil tænke over det, fordi jeg kommer fra en helt anden verden, eller også et helt andet billede, jo. Jeg er også i den der proces. Ja. Så hvordan danner man bro mellem de to måder at se det på? Jeg vil sige, altid være klar til at blive rettet, og så tage det som en tak for, at man lige sådan... i stedet for at være sådan, ej, det må du undskylde, det vidste jeg ikke-agtigt. Den er jo selvfølgelig manges go-to, for man ved jo aldrig, men det er altid en form for anerkendelse fra den anden person at være sådan, jeg lyttede faktisk til dig, og det er ikke bare en undskyldning af sådan, det tænkte jeg ikke lige over, bla bla bla, videre i samtalen. Men, så hellere man anerkender det og lytter til, hvad der bliver sagt. Ja, og alle mennesker begår fejl, så der er jo ingen, der siger, nu har jeg fortalt dig det, nu skal vi gå den her tynde linje sammen. Man kan altid begå fejl.
kan vi så ikke lige komme helt tilbage til LGBTQ+. Yes. Plus. Hvad står det for? Kan du komme til at tage igennem det? Ja, altså alfabetisk, eller? Ja, hvad? Jamen altså, det står jo egentlig for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, plus. Og hvad ligger der i plus? Altså nogle gange er der i og a på efter, eller? Ja, ja. Altså fra vores side af med hensyn til vores foreningsnavn, der er det bare været, så vi ikke har den allerede bredeste navn, men vi vil egentlig med plusset og også med kuet sørge for, at vi rammer alle vores medlemmer og alle dem, der identificerer sig som en del af vores miljø. Okay. Men i det står for eksempel for intersex, og a det står for det kan jeg faktisk ikke lige huske. Men ja, altså, der er mange bogstaver. Ja, der er mange bogstaver, ja. Men fra min side, der har kuet altid været sådan, ja, det du vi har. Rammer alle. Q står for queer, og ja. Queer, det er jo os alle sammen under paraplyen. Okay. Ja. Og du så er Q-leder i det her LGBTQ+-slingel. Yes. Kan du ikke lige forklare, hvad det er? Yes, det er en frivillig forening, der originalt blev startet til at lave et lidt mere bredt og lidt mere samlet queer-miljø. Generelt set i Aarhus. Men måden, vi egentlig bredte os ud på, var egentlig til at ramme hele Danmark. Og derfra har vi bare mødt en masse forskellige mennesker lidt over det hele i Danmark, og så prøvet at sådan skabe en miljø, der er lidt mere fokuseret på, nu bygger vi venskaber frem for, nu går vi ind på alle dating-appsene, og så kommer den side af det frem. Vi vil gerne fokusere på sådan, vi kan sagtens gå ned og være normale mennesker, der bare sidder på en bænk eller sidder i en park. Og der skal ikke være et miljø, der kun er baseret på hook-up-kultur eller kærlighed, men at vi godt kan se med hinanden på en videnskabelig måde. Så okay. Det er egentlig grundlaget for, hvorfor vi har lavet slinger. Så gået lidt væk fra sådan dating-diskursen, eller være lidt mere over events? Altså sådan, ja, altså bare sørge for at bygge et miljø, der faktisk kan være venner. Okay, og nu siger du sådan i Aarhus. Hvordan er LGBTQ+-miljøet i Aarhus? Det er meget spredt på det punkt med, at vi er så mange mennesker, der både kommer frem og tilbage med hensyn til studier, eller også flytter hertil for arbejde. Så på det punkt har det været lidt sådan, så for eksempel for en ny, hvor starter man egentlig hen? Og der med slænget prøver vi at være sådan et tilbud for folk at være sådan, vi laver events, vi er egentlig ude i miljøet, om det er bylivet, eller om det er, vi går ned ad gaden, kom endelig og hop med. Altså, der skal ikke være nogen grund til, at du ikke må komme og være en del af os. Vi tager alle med åbne arme. Ja, okay. Og hvad har I helt konkret? Nu siger du events. Hvad har I arrangementer sådan? Ja, altså vi har kørt en del til at starte med sådan en del networking events, hvor vi lærer hinanden at kende. Ja. Vi har kørt os lidt famøse for at lave en masse picnics events over det hele. Ja, rundt om i Aarhus. Ja, rundt omkring i de forskellige parker, hvor vi egentlig bare har skrevet ind på vores gruppe. Nu tager vi et par tæpper med, og så sætter vi os her. Alle er velkomne til at komme og join os. Ja. Og så derfra har vi egentlig kørt lidt videre på sådan, vi kan jo egentlig godt ramme en del flere mennesker med sådan, så har vi for eksempel tænkt at også lave i fremtiden et kæmpe kunstfestival. Mm. Sådan en dags en for at samle hele miljøet og deres kunstarter under et tag. Fedt. Ja. Altså nogen, der er inde i miljøet, som er kunstnere og udgiver. Okay. Hvor vi egentlig har sagt, al form for kunst må egentlig komme og fremstilles hos os. Ja. Og vi supporter jer på alle punkter, om I har brug for hjælp eller økonomi. Vi skal nok sørge for at hjælpe jer i gang. Okay, fedt. Så I har mange arrangementer til? Mange arrangementer, ja. Yes. Og hvad med dig selv? Hvad har det selv givet dig at være med i det her, den her forening og det her miljø i Aarhus? Det har givet mig et godt sted fra min allerede meget frivillige sted, for jeg arbejder med frivillighed i Skanderborg i 5 år, tror jeg, på kommunal plan, og så har jeg flyttet til Aarhus har gjort så, okay, du kan tage den erfaring og så bruge det her i Aarhus også. Så det har givet mig en platform for at kunne komme ud med alt det, jeg allerede sidder med. Og også bare gjort, at nu sker der endelig noget i Aarhus, for hvad jeg hørte fra før jeg flyttede til. Det var sådan, det var meget vennekredse rundt på tværs, og efter at lade slænget at kende, har det så været, nu rækker vi ud til alle vennekredserne og sørger for sådan, at samle det lidt. Nu er vi alle sammen venner. Okay. Yes. Okay, så der har faktisk ikke været noget, der sådan, altså nogen, der sådan har altså sådan lavet et fællesskab, eller i nogen, der samlede. Det har bare været sådan lidt rundt omkring. Det har været lidt rundt omkring fra min opfattelse. Der har selvfølgelig altid været LGBT-huset, der altid har haft sted. Og så har der været de diverse foreninger. Men efter tiden
arbejdet med slæng, har det været meget sådan, nu rækker vi ud til alle på tværs af foreninger, organisationer og individuelle mennesker, og sørger for sådan, nu laver vi vores eget lille miljø, og sørger for, at vi alle sammen supporter hinanden. Sejt. Hvordan synes du, altså der er jo sikkert store forskel på byerne, altså København, hvis det er så store byen, og så Aarhus, Odense, Aalborg, og nogle af de små byer. Hvordan synes du sådan arbejdet med at udbrede kendskabet til det? Og sådan, altså hvordan, har du et indtryk af, hvordan det Det har været en god, stille storm indtil videre. Vi har egentlig kørt, altså fra da vi oprettede slænget, der var det meget sådan, nu rammer vi ud på hele Danmarks plan, og så er det sådan, alle kender national til os. Men vi egentlig begyndte at sådan, først lægge os lidt mere i Aarhus, for så at få etableret en god base her, for at vi så kan ramme ud til for eksempel København. Ja. Men vi har en del, der både er medlemmer, men også sidder i administrationen, der også er derhen, så vi sådan, prøver lige så stille og notch derhen og sådan, skal I ikke også lige komme i gang? Vi kommer gerne og hjælper, eller hvad end I har brug for. Ja, okay. Hvor kommer du selv fra? Skanderborg. Yes. Hvordan altså er sådan forståelsen og oplysningen omkring LGBTQ+ der? Jeg vil sige, at den er egentlig blevet meget bredere. Folk er begyndt at få lidt mere kendskab til det, og folk er også begyndt at være lidt mere stå ved sig selv på det punkt og være sådan, jeg er bare mig, lige så vel som du også er dig. Nu kører vi bare vores liv, som det skal køre. Mm. Så det har været meget fedt at se progressionen derfra, for da jeg boede der, der var det sjældent, man hørte. Og der er en LGBTQ+ person derhenne, eller en queer menneske derhenne. Men nu, når jeg kommer tilbage og sådan besøger, eller sådan folk fra da jeg boede, der begynder at flytte til Aarhus, og de sådan, det fremlår nærmest med her dernede, altså sådan så kan I se det her, ja, altså, det er jo lige så normalt som at se en sky på himlen. Fuldstændig. Altså, man har bare ikke været klar over det måske, altså for nogle af dem, der okay. Nå, meget spændende. Mm. Og hvad så med det her arrangement? Yes. Ja, hvordan er I kommet ind i det? Altså, vi har i flere omgange på tværs af alle foreninger og organisationer været lidt sådan, kunne vi ikke godt tage et lille kapitel ud af det, de gør i København, og så lave noget fedt, der skal hele ugen her? Fordi de har week. De har en hel uge, og vi var sådan, det kunne da godt være, at vi lige skulle afprøve det. Så i år, der tog LGBT-huset fat i alle diverse foreninger og organisationer og sagde, nu prøver vi. Ja. Det her, det er vores første test run, og vi har egentlig sagt til os selv, vi gør bare det, vi kan. Og så er det her vores første forsøg. Det er ikke vores officielle forsøg, vi gør vores bedste, men fra næste omgang af, så kører vi hårdt igennem og arbejder så godt og grundigt, som vi nu kan. Men vi har alligevel fået etableret et godt og fedt program, hvor vi kan få samlet miljøet på alle punkter. Hvad synes du, det giver at have sådan en hel uge her i Aarhus, kontra den ene dag, det eller sådan noget? Jeg synes, det er fedt, det med, at vi decideret er under et tag, os alle sammen, og der er plads til, at alle kan komme og bare være sig selv og nyde det, om man er i miljøet, eller om man er en ally, eller bare uden for miljøet. Altså, der er plads til alle. Alle er velkomne til at komme, og det hedder jo bare at have det hyggeligt sammen. Ja. Altså. Og så fejrer vi jo, at der snart er Pride. Ja, det er det hele kulminerer med. Yes. Hvad er det sådan op til? Hvad har arbejdet ligget i? Hvem har I rakt ud til? Og er det meget sådan internt fra miljøet, I har, fra nogle af foreningerne, I får til at lave foredrag? Og, eller hvad er der på programmet her i uge? Det har faktisk været til en start miljøet, og så har vi alle sammen taget fat i vores kontaktbog, og været sådan, hvem kender vi egentlig, og hvem kan vi få fat på? Så vi har jo for eksempel en fra den gamle by herude, for at fortælle os om Aarhus' queer historie. Mm. Så har vi nogle drag-performer, der kommer på fredag og performer. Fedt. Og vi har en masse DJ's, der kommer på lørdag og er klar til at skabe en fest. Og i mellemtiden, i løbet af ugen, har vi både musikere, talere, politikere, der kommer og holder en paneldebat. Altså, vi har fået samlet lidt af det hele og været sådan, nu har vi det hyggeligt sammen, og så informerer vi, og så har vi bare en fest sammen. Mm. Og hvad synes du status er i Aarhus? Har du noget billede af det? Altså, er det udbredt, sådan accepteret blandt alle? Er det, jeg vil eller skal sige, der endnu mere til? Jeg vil sige, det er godt udbredt. Ja. Altså, jeg vil sige, at vi i hvert fald har markeret os godt nok. Altså, vi kan selvfølgelig markere os mere med sådan, vi er alle Aarhus, og vi er også i Aarhus. Ja. Men vi kan måske godt
amp den lidt op til næste gang, men altså, jeg vil sige, at responsen har været ret god fra miljøet, og også bare generelt fra Aarhus, altså, det virker som noget, alle er klar på. Fedt. Og hvad glæder du dig mest til? Jeg glæder mig mest til paraden, dragshowet, og så vores eget lille event i morgen, Hjælp jer non-binær. Ja. Yes. En fortælling om at være non-binær af vores gode ven. Ja, jeg er bare klar til, at vi skal se filmen og kurere paneldebatten. Fedt. Jamen, tusind tak, fordi du var med. Selv tak. Mega god Pride Week til dig. Tak og lige måde. Our Father.
I really wanted to try those, but I didn't have any hands. But I'll save them for the train. The snacks? The person's not hearing me. Thank you for the snacks. Thank you for the snacks. No, thank you. You did great. Thank you. I'll eat them on the train home. If I what? If I sing nice, okay, I'll really try. I've never felt more pressured to sing nicely. The rest of the show, sadly though, will just be tuning. And good for you. Anyway, this song is about when your boyfriend, who's a girl, fucks you in a pretty dress. Are happiest when she gets to fuck me in a pretty dress. So I'll dress up for her parents' house tonight. Quiet rebellion, making out with me on the balcony in a queer space, so hard. Safe where we didn't quite belong. Got a pickup truck and I'm filled with pride when she picks me up to disappear to the autumn air. Her sunshine is early, moving me where a moon should be. I caught a glimpse and thought I saw me there. Signs I didn't understand. Their girl, that's alright, cause I love the world, cool of unavailability. Quiet and anxious, I let it slide and hurt my pride. Little things to say into the night. Safe where we didn't quite belong. When she gets to fuck me in a pretty dress, so I'll dress up for her parents' house tonight. Quiet rebellion, making out with me on the balcony to make a queer space so holy night. Yo, thanks. I improvised the song last time I played this song. I was supposed to start that song, and then someone asked me what the Instagram handle is. And, you know, being an indie musician, I hate when people pretend like I don't exist in the 90s. So I improvised a little song about it.